forklare, hvad vi skal? Ja, hvad skal vi lave? Du har bare ikke styr på en skid. Kan jeg hjælpe dig lidt? Ja. Vi skal lave en video, der hedder Hvad vil du helst? Ja. Ved du, hvad det er? Nej. Det er, at jeg har lavet en status, hvor jeg spurgte mine kære seere her, hvad vi sådan skal vælge imellem. Det vil sige, hvis de nu kommer frem med, vil du bolle en ko, eller vil du slikke en hest, så skal vi så vælge, hvad vi helst vil. Okay. Ved du til det? Nej. Den første er, vil du enten spise din egen lort eller dit eget bræk. Altså, jeg har prøvet det der bean bustle med bræksmag, og nej, det smagte ikke så forfærdeligt godt. Lort. Nu får jeg det til at lyde som om, at jeg er på vej til at sige lort. Jeg ved det sgu da ikke, mand. Jeg vil ikke have bræk. Jeg smager min kones mad hver dag. Så du synes, vi skal tage lort? Jeg synes, vi skal tage lort. Det er fordi, vi snakker noget lort. Nå. Okay. Er det rigtigt? Den næste er, at vi enten shoppe i et shoppingcenter en hel dag, eller være flyttemand for en dag. Altså, jeg kan lige så godt sige det sådan, at jeg hader at shoppe i shopping. Jeg kan lige så godt sige det, jeg hader, når jeg skal shoppe med min kæreste. Hvor satan, det er kedeligt, mand. Jeg ved, hun ser med, så jeg er pænt død lige nu. Det er ikke kvindeligt arbejde. Jamen, så må det være at flytte møbler, hvis det er kvindearbejde. Ja, jeg er min søn. Vi flytter møbler. Det går sgu ikke godt, da. Hvad vil du helst? Få klamydia eller træde på en Lego-klods? What the fuck is a klamydia? Jeg kender ikke så meget til sex, så... Jeg kender meget. Så klamydia vil jo nok være det, du skal gå efter. Ja. Altså, jeg kan vel godt klare at træde på en Lego-klods. Det er det, altså, jeg skulle fandme ikke så pide, altså. Hvad vil du helst? Slikke en dværg i røven, efter den har været ude at skide, eller blive voldtaget af et næsehorn? Jeg vil gerne være voldtaget. Vil du gerne være ham, der voldtager? Altså, det kommer vel an på, hvad næsehorn voldtager dig med. Men igen, så har jeg sgu heller ikke lyst til at slikke en eller anden dværg i røven, som lige er skidt. Og det tror jeg sgu heller ikke, min far har. Jeg har noget lort hver dag for min... For din kone? Ja. Jamen, så må vi jo tage næsehorn, altså, yeah. Der er fandme ikke så meget andet for. Oplæg. Hvad vil du helst være, Hitlers slave? Hitlers slave? Eller at din far banker dig 7 gange om ugen? Altså nu er det sådan, at Hitler han er rimelig død, så... Ja, jeg bliver nok nødt til at blive slået af min far. Vil du gerne? Nej, egentlig ikke. Nå, okay. Så tager den anden for helvede. Du vil måske gerne slå mig. Nej. Hvad vil du helst blive bidt i... Hvad vil du helst blive bidt i hovedet af en kat, eller slå dig selv med en hammer 20 gange? Altså min kat kan ikke rigtig lide mig, den når aldrig i nærheden af mit hoved, den sidder altid inde i hjørnet. Så ja, jeg må vel i gang med at hamre mig selv i hovedet 20 gange. Hvad med dig? Katten fik det stå der og spise og lave ikke ski! Hvad fanden har det noget at gøre med, at du gerne vil bide sat den i hovedet? Jeg kan ikke huske spørgsmålet. Du får bare kat. Jeg skal være ærlig, at jeg kan spørge mig, jeg forstår. Okay. Hvad vil du helst, drikke kaffe med lortesmag, eller spise en lort, der smager af kaffe? Nu er det jo sådan, at jeg drikker te. Og jeg kan drikke te, fordi min kone, hun laver lortkaffe. Det bliver hun ikke glad for at høre. Nej, er jeg fandme lige glad. Nå, så du har prøvet kaffe, der smager af lort. Jamen, hvis du stadigvæk er i live, så må det jo være det, jeg prøver. I'm only joking, Anna. I swear to God, don't leave me for fuck's sake. Hvad vil du... Hvad sker der med alle de her fucking lort? Altså ikke fordi det er lort, det I skriver, men I skriver bare om, hvad vil du helst, lort eller lort? Hvad vil du helst, spise en lort, der har lagt i 4 dage, eller en ost, der har lagt 2 måneder i et køleskab? Jeg har faktisk prøvet at spise gammel ost. Dengang jeg skulle lave en video med Mads Olof og Morten Mønster nede i Vojens. Der fik vi det filmet, men selve lyden var ikke sat på Mads' kamera, så vi spiste den uden nogen forbandet grund. Så hvis jeg kan overleve det, så kan jeg vel overleve det igen. Hvad med dig? Vil du spise en gammel lort eller en gammel ost? Lort, det er fordi jeg snakker meget lort. Den næste det er, vil du dræbe dig selv eller drikke en blendet baby? Du har virkelig problemer. Har du for den at suge? Jeg vil ikke gøre ind på et andet menneskes liv, så ja, jeg bliver nødt til at dræbe mig selv. Hvad vil du helst? At du skal råbe bøssekarl, hver gang du støder ind i en gruppe rockere? Eller råbe bombe, hver gang du skal tjekke ind i lufthavn? Altså for det første, hvor langt tror I lige, jeg når, hvis jeg råber bøssekarl efter nogle rockere? Og for det andet, tror I, jeg har kræfterne til at bære en bombe ind i en lufthavn? Jeg er en god person, ikke? Så jeg vil ikke skabe krig mod nogen med en bombe, så jeg vil nok bare prøve min lykke og råbe bøssekarl og så sige, det var Tobias Brun Halvorsen, der bad mig om det her! Jeg vil gerne sige, are you gay? Jeg tror, hvis du siger det på den måde, så griner de bare af dig. Hvad vil du helst? Synge Elvis Presley sang ude på gaden, hvor en masse mennesker kommer forbi, eller gå hånd i hånd med en, mens du råber FABULOUS! Hvor der selvfølgelig også er en masse mennesker. Altså min kæreste, hun synes, jeg er lidt feminin i det, så ja, FABULOUS må være det, jeg skal sige ude på gaden. Du må også være den, der skal råbe FABULOUS dernede. Du er jo også så feminin. Hvorhen? Er det fra helt op eller helt ned? Det er helt kroppen, far. Hvad vil du helst? Have fingre, der er lige så store som ben, eller dine ben, der er lige så store som dine fingre? Kan I måske lige forestille jer mig med mine ben lige så store som mine fingre?
jeg tror faktisk godt, jeg kunne tænke mig sådan nogle fingre, der er lige så store som mine ben, fordi så kan jeg fandme give nogle ordentlige high fives og nogle ordentlige slaps. Yeah. Ja. Jeg vil have en stor finger. Ja, hvad vil du gøre med det? Jeg skal lige over til min kone. Vi har altså børn, der ser med. Nej, jeg tænkte på at lave den der kage. Nå! Ja, ja. Hvad tænker du på, for helvede? Kraften. Hvad vil du helst? Leve uden YouTube eller uden Facebook? Altså, det vil så være Facebook, fordi YouTube, det er fremtiden. Facebook? Fuck you! Hvad vil du helst? Være i et rum, hvor de synger Justin Bieber? Baby, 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 Eller være i et rum, der er fyldt med slanger? Jeg ved faktisk, at min far er pisse bange for slanger, så det må så være rum. Bieber! Jeg elsker dig. Ja, du er min bedste ven. Kan vi komme videre, eller hvad sker der her? Oh, Bieber, Bieber, Bieber! Altså, jeg vil ikke sætte mig selv for livsfar, så det vil nok være Justin Bieber, selvom at det måske også godt kan koste mig livet, men ja. Hold kæft, den her. Vil I helst have 10 banditter i ryggen, eller 10 ryg i banditteren? Jeg skal nok lige have forklaret den her. Vil du helst have, at der er sådan 10 onde mennesker, der kommer efter dig, eller vil du have, at nogen rykker dig 10 gange ned i din... Hvad hedder han? Han hedder Anders Bertelsen. You fucking disgusting bastard. Altså sådan noget seksuelt, det er fandme ulækkert. Hvad med dig? Hvad vil du vælge? Det hele. Både 10 banditter efter dig, både efter hver af dem rykker du 10 gange i bilerne, eller hvad? Altså en kop kaffe. Og en kop kaffe bagefter, det. Jupet. Vil du helst holde dig fra at skide en hel uge eller drikke kattesad? Jeg ved ikke, altså... Nej, ikke fordi jeg ikke ved, hvad jeg skal svare, men det vil så nok være at holde mig. Så må lufttrykket med lort altså komme ud af øjnene på mig. Det. Hvad med dig? Ja. Jeg vil gerne holde min egen lort. Min. Nej, du skal tage min lort. Det var så alt, vi havde for i dag, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide videoen. Og hvis I gjorde, så er I mere end velkommen til at like videoen, dele den med en ven og skrive i kommentarfeltet, hvad I synes om videoen, både positivt og negativt. Og selvfølgelig også subscribe for fremtidige videoer. Tusind tak, fordi I så med. Har du noget, du gerne vil sige? Ja, jeg skal det sammen. Du ser dem jo igen næste torsdag. Rolig. Okay, tak. Jeg skal dig. Jeg skal. Is it off the fucking camera? Hej alle sammen og velkommen til Spørg RC. Jeg håber det ikke sådan. Hvor du? Hvor gammel du?